Hej, Thomas Dybdahl fra ER16. Jeg vil lige sætte jer lidt ind i vores teamtøj. Vi har gjort det så nemt som overhovedet muligt, når man skal lave teamtøj. Vi kan lave en webshop, det vil sige alle dine medlemmer, eller er det en virksomhed, så kan medlemmerne eller de ansatte selv bestille fra webshoppen. Vi får produceret og pakker det hele og sender individuelt til alle medlemmer eller til de ansatte, således at du overhovedet ikke får noget arbejde med det. Så kan vi lave helt til 5 styk, og det kan være 2 jerseyer, det kan være 2 bibs og en vest. Så kan vi allerede sætte en produktion i gang. Vi har lavet alle beskrivelser inde på vores site. Man kan fx gå ind på vores fan, ind på ER16, tryk på teamtøj eller cykeltøj. Herinde er alt beskrevet via processer. Der er listet alle vores produkter med priser. Vi kan hjælpe med design. Vi har også lavet et lille fan inde på vores webshop, der hedder eksempler på design. Herinde har vi listet de sidste 150 designs, vi har lavet. Ellers hjælper vi rigtig gerne med at lave jeres design, hvis I har en eller anden idé. Det kan være, ja, I har set et eller andet, eller I har et billede, eller I har gået med en idé i hovedet. Så kan vi visualisere det og lave et designforslag til jer. Og det er helt gratis.